Stress er et af de mest almindeligt brugte begreber i dagens Danmark. Det er der måske god grund til, og måske er der ikke god grund til det. I det følgende vil vi arbejde meget med, hvordan vi skal forstå stress. Der er mange misforståelser omkring, hvad stress er. For eksempel bliver der ofte sat lighedstegn imellem stress og have travlt. Intet kunne være mere forkert. Faktisk kan det være meget positivt at have travlt. Stress betegner i stedet for en tilstand, hvor vi rent faktisk har brug for at mobilisere lidt ekstra kræfter. I forskningen er der også stor uenighed om, hvad stress er. Således så findes der 27 forskellige definitioner. Men kernen i alle stressdefinitionerne er trods alt, at det er en reaktion, som påvirker vores krop, som påvirker vores evne til at tænke og som påvirker vores måde at fungere på socialt. Fra stressbegrebet blev udviklet i 1930'erne op igennem 50'erne, er der sket en udvikling med vores forståelse. Den første generation af forståelser, som vi har, er de fysiske forståelser, som handler om, at der er nogle læger, der finder, at en kravsituation udløser en meget kraftig stressrespons i mennesket. Den måde at tænke stress på betyder, at vi kan tale om en fysiologisk forståelse. Og dernæst sker der jo det, at ikke kun kroppen og de fysiske omstændigheder kan udvikle stress. Der kommer psykologer på banen, og de finder ud af, at måden vi takler og tænker krav på, har en betydning for, om vi udvikler stress. Her har vi den kognitive generation. Og den kognitive generation er kendetegnet ved tankerne og mestringen. Den tredje generation, som er den nyeste, er, hvordan vi socialt påvirker hinanden til at udvikle stress. Erkendt og ikke erkendt, kropslige, ikke kropslige signaler, vi sender til hinanden socialt, hvad de betyder i forhold til udviklingen af stress. Altså den sociale. Den sociale dimension. Den fysiologiske stress oplever man i overvældende kravsituationer. Forestil dig for eksempel, at du er i en situation, hvor du har ansvaret for nogle børn på din institution, og et af børnene finder du ud af at stukket af. Du kan reagere på tre forskellige måder. Du kan reagere ved at begynde at kæmpe, det vil sige, at du sætter forfærdeligt mange handlinger i gang. Du prøver at få aktiveret omkring det, der sker. Den anden måde, du kan reagere på, er, at du kan prøve at flygte. Altså, at du begynder at producere en masse forklaringer på, hvorfor det her ikke er din skyld. Og den tredje er, at du kan spille død, ligesom andre pattedyr gør i farlige situationer, hvor du rent faktisk fryser og ikke er i stand til at reagere overhovedet. Hvor den fysiologiske stressforståelse bygger på en antagelse om, at det er en akut og øjeblikkelig situation, der er vigtig, når vi snakker stress, finder man ud af via psykologers hjælp, at det også er længerevarende stress, der påvirker mennesket. En forståelse, vi kan beskrive i denne her model, det er Lazarus, der har udviklet den, og det han beskriver, det er, at mennesker for at udvikle stress skal være udsat for en kravsituation. De skal endvidere også i forhold til den kravsituation, der laver man altid automatisk en meget hurtig vurdering af, hvor stort man synes kravet er. Når man har gjort det, så inddrager man også igen automatisk hurtigt ens egen mestringsevne. Det vil sige, vurderingen præger både positiv og negativ mestringsevnen. Og det er det, der bestemmer, om man udvikler stress, eller man bliver endnu mere engageret, aktiv og får lidt ekstra kræfter. Altså det, man også kunne kalde positiv stress. For at komme med et eksempel, så har vi en situation, hvor man på en arbejdsplads skal lave organisationsændringer. Vi har en medarbejder, der har været på denne arbejdsplads et stykke tid og har været med til organisationsændringer. Denne medarbejder oplever kravene på en speciel måde, fordi vedkommende har en erfaring om, at det betyder nedskæringer og ressourcer. Det krav, man så oplever, når man hører ordet organisationsændring, er: nu skal vi så til at spare igen. Vurderingen bliver, at det her krav, det bliver hårdt, det bliver svært. Når vi har lavet den her vurdering, betyder det også, at jeg oplever nemt min mestringsevne
som meget lav, og måske også lavere, end den rent faktisk er. Altså, at det her kan faktisk ikke påvirke, og man bliver måske hjælpeløs i forhold til det. Omvendt kan man sige, at der er en medarbejder, som ikke har de samme erfaringer med organisationsændringer på arbejdspladsen. Han eller hun går ind og vurderer, at det her det godt kan blive rigtig spændende, så derfor er kravet lille. Samtidig er der en vurdering af, at det her det er noget, som arbejdspladsen og jeg selv trænger til. En vurdering, der igen er positiv. Det betyder, at jeg egentlig også tror både på min egen mestring, men måske også på arbejdspladsens. Det vil sige, at egentlig når vi taler, hvordan man kan forebygge stress, kan man ifølge den her model arbejde på to planer. Det ene det er, hvordan er det den enkelte vurderer kravene, men også hvordan er det vi som arbejdsgruppe taler om kravene. Og den anden er, hvad har vi egentlig af mestringsmuligheder? Hvad har vi af positive erfaringer med at klare lignende situationer? Hvor de to øvrige generationer, vi har beskrevet, er baseret på den enkelte og den enkeltes oplevelse af tingene, så er den nyeste forskning centreret omkring de sociale samspil og hvad der foregår i grupper i forhold til at udvikle stress. Og der kan man se, at det, det starter ud med som regel, er en velfungerende gruppe, hvor man er aktiv og glad og går fro på arbejde. Så begynder der at komme nogle krav, man kan have lidt sværere ved at honorere, enten som enkeltperson eller som gruppe. Der betyder, at nu begynder der at opleves en lille ubalance i forhold til det sociale. Det kan være, at man trækker sig fra at drikke kaffe sammen osv. Det kan i sig selv betyde, at der opstår nogle små konflikter og nogle misforståelser i måden, vi tolker hinanden på. Den misforståelse og den tolkning kan så betyde, at vi begynder at mistrives, for vi bliver usikre på hinanden. Vi begynder også her, hvor at vores stresstænkning den er massiv, både i gruppen og for den enkelte, at tolke hinanden negativt. Dette kan føre til, at konflikter, der før var små konflikter, nu bliver store konflikter, og vi begynder at trække os fra hinanden. Når vi trækker os fra hinanden, så er vi overleveret til os selv, og det betyder, at det bliver meget vanskeligere for os at fungere. Vi bliver usikre på vores eget værd, både som mennesker og som fagpersoner, og så er det, at et kollaps kan komme, og vi bliver nødt til at have noget sygefravær. Der er to vigtige perspektiver, som jeg vil pege på nu, I skal have med. Det ene perspektiv er, at vi skal passe på med at kalde stress for en sygdom. For det første er stress ikke en sygdom, hvad I jo har set i modellerne, for det kan være en god og sund reaktion på nogle øjeblikkelige krav. Den anden ting er, at det jo ikke er personen, der i sig selv udvikler stress, uden at det foregår i en sammenhæng. Og vi skal passe på med, at vi ikke individualiserer stress. Stress er noget, vi udvikler i fællesskab på baggrund af den måde, vi har fået skruet vores arbejdsliv sammen på. Og derfor er det helt centralt, at vi kun kan forebygge stress sammen.